Brandmand sang på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælper her og der, brandmand som altid hvor sker. Brandmand som hjælper store og små, som han er modig som få. Brandmand Sam. Kæledyrskonkurrencen. Vil alle deltagere og deres firbenede venner venligst komme i omdrejninger? Pontypandys kæledyrskonkurrence begynder nemlig nu. Desværre, Raider. Jeg ved, du gerne vil være med i kæledyrskonkurrencen, men vi har vigtigere ting, du skal lave over på brandstationen. Det er badedag. Held og lykke, makker. Ja, det får jeg brug for. Du er det bedste kæledyr i Pontypandy, er du ikke, min skat? Du vinder helt sikkert konkurrencen. Nå, hej! Nipper vinder nemlig den konkurrence. Ja, så længe du ikke tager snoren af ham, Mandy. Han kan jo godt være lidt af en slyngel, ved du nok. Bare rolig, Gareth. Det gør jeg ikke. Jeg behøver ikke at holde øje med løve, for katte er bedre end hunde. Nej, de er ej. Hunde er bedre end katte. Nå, hej! Nå, ikke? Det skal vi snart få at se. Mine damer og herrer, piger og drenge, alle væsener, små som store, velkommen til Pontypandys kæledyrskonkurrence. Og vores kendisdommer, brandmajor Stig. Jamen, mange tak. Mange tak. Første runde, utrolige dyrekunster. Den her runde vinder Nipper helt sikkert. Brandmajor Stil vil elske vores nummer. Ikke så meget, som han vil elske vores nummer. Ja. Jamen, så vent til du ser det her. Nipper vil udføre en mageløs apportøvelse med en af brandmajor Stils hjemmesko. Hvad? Hvor har du den fra? Nipper, apport! Slip, Nipper. Jeg sagde apport. Ikke spis. Nå, du er en fin lille fyr. Ah. Det er da et sjovt sted at vaske op sammen. Jeg vasker ikke op, Elvis. Jeg giver Raider en VASK. VASK? Vask? Jeg elsker at blive vasket. Nu sagde du det. Raider, kom her. Undskyld, Sam. Fanget. Anden runde, forhindringsbanen. Nipper vinder helt sikkert den her runde. Hunde er dygtige til forhindringsbaner. Er du ikke også? Det kan det også, håber jeg. Nå, Uli. Det her er et dårligt tidspunkt at få sceneskræk på. Kom så, Norris. Du kan godt. Whee! Bravo, Norris. Ja! Men James løftede ham over. Sådan, løve. Klog kat. Kom så, ven. Fart på. God hund. Nipper! Nipper! Du spiste min sandwich med pølse. Bare rolig, min ven. Bare et hurtigt bad, så går vi ud og leger lidt. Nej. Det var Raider, der skulle i bad. Og ikke os. Jeg tror lige, jeg ved, hvem jeg skal ringe til. Godt, folkens. Lad os kaste et blik på pointtavlen. Superstjernekillingen Løve fører kæmpestort. Jeg kan ikke forstå, at jeg bliver slået af et marsvin og et får. Jeg er ked af det, Mandy. Ked af, at jeg skulle fortælle dig, at det her beviser, at katte er bedre end hunde. Nej, det gør jeg. Der er en runde til, og Nipper kan ikke tabe. Mus, tusind tak, fordi du kiggede forbi. I dag må I kalde mig hundeviskeren. Har du en idé til, hvordan vi kan få Raider til at tage et bad, Mu? Jeg mener, herr hundevisker. Det er let nok, ikke?
Det eneste, man behøver, er at opføre sig som en hund. Nu, hvor han tror, jeg er en hund, viser jeg ham, hvor meget jeg elsker at komme i bad. Så, jeg skal bare hoppe op af badet, og så vil Radar hoppe i. Radar, stop! Kom tilbage. Godt. Nu føler jeg mig en lille smule til grin, ikke? Tredje runde. 100 meter løb for kæledyrejer. 20 bonuspoint til vinderen. På jeres pladser. Færdig. Nu! Og løbet er gået i gang. Mandy og Nipper har taget føringen. Skarpt forfulgt af Sara og Løve. På tredjepladsen ligger Norman og Uli, som er standset for at lede. Kom nu, Uli. Men nu kommer Norris op bagfra. Hurtig som et lyn. Nipper kunne løbe meget hurtigere, hvis ikke han havde mig på slæb. Nipper, hvis jeg tager snoren af dig, lover du så at opføre dig pænt? Det tager jeg som et ja. Løb som vinden, min ven. Nipper, nej! Løb videre! Nej, døren er låst indefra. Vi må ringe til brandmand Sam. Der er brand i Holefish-caféen, og Nipper og Løve er fanget derinde. Brandmand Penny. Brandmand Sam. Ilt 100%. Strømmen er slukket, Sam. Undskyld, at jeg tog snoren af Nipper, Gareth. Ja, Nipper kan være ret livlig. Undskyld, brandmand Sam. Ja, undskyld. Det går nok, I to. Men I må altså love at holde bedre øje med jeres kæledyr. Uli vil gerne vide, hvem der vandt konkurrencen. Altså, det ved jeg virkelig ikke, for der er ingen, der har krydset målstregen endnu. Sådan, publikum kommer. Norris vinder med knorhår. Værsgo, James. Og vær så god, Norris. Snuplik solsikkefrø. Jeg er meget vild med dit overskæg. Og for at vise stort mod og handlekraft ved at redde sine kælekolleger, er der en særlig hædersmedalje til Radar. God hund. Du kan få det bad en anden dag. Se, hunde er bedre end katte. Hunde er vist egentlig gode nok. Og katte er vist egentlig også gode nok. Tillykke til Radar og Norris. Norris? Hvor er Norris? Nej, det kilder. Nej, Norris, nej.